Sådan der, bro. Så kan du lægge sig ned. Stille og roligt. Ej, nu sagde jeg det igen. Det er jeg sørger, man er ked af. Oh shit. Fuck, han er aggressiv lige pludselig der. Hvad sker der? Chill out, bro. Ej, jeg kan... hvorfor kan jeg ramme ham, mand? Det er der jo helt sindssygt, at han bare skal stå der og finde rundt. Sådan der, hvad er det, du vil mig? Hvad er det, du vil jeg? Læg sig ned der. Sådan der, ja, ja, ja. Leder vi lige op her. Så ser vi, der er noget spændende her. Noget lidt liv eller et eller andet, vi kan bruge. Der var sgu heller ikke noget der. Måske lidt ammunition. Nej, ikke ammunition, men armor. Yes. Det gør vi simpelthen bare herned der. Stille og roligt. Igen, ja. Det er lækkert. Det er super. Det er frækt. Det er flot. Det er godt. Jeg kan ikke lade være med at sige det, beklager. Og der, så skal vi bare lige have åbnet døren her, så vi kan komme ind. Og så mister vi vores gun igen. Det er sådan lidt irriterende. Åh, skulle lige til at slå. Skulle de til at slå. Wow. Wow, der var hans jækker derinde. Okay, vi skal ind, og så skal vi simpelthen... Yes. Åh, hvad er der her, hvad er der her, hvad er der her? Masser af dejlige af det her. Ja, det kan vi ikke, der var ikke noget. Vi kan, okay, vi kan heller ikke komme ind der. Okay, er der en mulig vej ind? Der er en vej her, kan jeg se. Så vi tager lige turen op her. Så er der en der. Og så må vi lige ind og se, om vi kan få fingre i diverse ting og sager herinde. Fordi vi skal jo åbenbart ind i tre forskellige celler, kan jeg se. Vi skal ind der, der og muligvis der også. Så det er jo super lækkert, at vi forhåbentlig bliver opdaget. Okay. Der er en hund. Og ikke rigtig andet. Hvordan fuck kommer vi derned? Vi kan ikke komme ind. Ah! Get down! Get down! God damn, lortehund, mand. Kom her. Hvorfor? Kom her. Hvad er den der? Okay, så tager vi lige turen ind her. Jeg tænker, det er nok her, vi skal ind. Og så skal vi ned. Yes, lige præcis, mand. Sådan der. Og så tror jeg bare, vi skal over og have fat i den anden celle, der er herovre på den anden side. Der er lidt mere guld. Sådan der. Vi kan ikke komme ind. Hvorfor kan jeg høre hunden? Det er aldrig et godt tegn. Tænker jeg, når man kan høre hunde i kloakken. Pas på, Rette! Ah, jeg kigger ikke! Ej, okay, ej, okay. Okay. Vi prøver at være seriøse her, ikke? Så skal vi se, om vi kan finde den vej op. Var det ikke her et eller andet sted? Eller var det her? Det er sgu lidt svært, det her. Okay. Ja. Hvis vi nu lige prøver at gå herud, så, og så tager vi lige turen igennem tunnelen her. Se, om der eventuelt skulle være noget hernede. Er der det? Vi skal jo helst have en vej. Op, tænker jeg. Use pipes to destroy unstable wall. Okay. Sådan der. Så skal vi selvfølgelig kravle op her. Det kan jeg godt se. Det er lige det, vi skal. Så tager vi lige turen op her. Kom nu. Så, sådan der. Ja, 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 ja. Hvad er det nice. Og så må vi lige videre her og se. Ej, der var en rotte til der. Så håber jeg lidt, at der ikke står et eller andet crazy her. Det gør der.
trappen der. Okay. Jeg synes, jeg kan høre nogen bevæge sig rundt her. Shhh, bare læg sig ned, hund. Det er okay. Du skal bare blive liggende. Bare blive liggende. Det er helt, helt okay. Lidt mere guld her. Kan vi ødelægge det der? Det kan vi ikke. Ah, crap, man. Det kan vi heller ikke ødelægge. Okay, så det er ikke den vej, vi skal have. Hvor fanden skal vi så hen? Oh my god. What the bloody hell. Hvor fuck skal vi hen nu? Nu er jeg sådan lidt lost. Er det fordi, vi skal ud af døren her, eller hvad? Nej, det skal vi heller ikke. Er den hund død, eller er den levende? Jeg tager ingen chancer. Vi nakker den. Sådan der. Sådan. No chance. What the fuck er de fuck? Den var sgu også låst. Alrighty then. Læg sig. Shit. Hvorfor kom den fra? What the bloody hell? Hvad fanden skete der lige der? Okay, map. Jeg kan se. Er det denne her vej, vi kom? Er det ikke? Jo, det er sgu da. Hvad fanden vi så har os herinde for? Der er jo ikke noget herinde. Men der er en stige! Der er en stige. Så tager vi sgu kraftedeme med den. Oh, sure. Så står der sådan en meget stor en der. Kan man egentlig nakke dem? Det kunne jeg egentlig godt tænke mig at vide. Get the power out. Yes. Præcis, baby. Og så skal jeg bare lige have den gun til. Tak for det. Oh yes. Det er no match for me. Er det her, vi skal op? Ja, yes, det er det. Så tager vi den lige. Det er jo smukt, det her. Det er jo virkelig, virkelig smukt, det her. Bedste escape ever, altså. Jeg tror, vi bare skal fortsætte den her vej her. Så håb på, at vi gør det rigtigt. Åh, for satan da. Holy shit, så er der bare midler en masse her. Okay, det der er en fange. Hvis det er en fange, så... Jeg nakker ham. Der var ikke noget der. Oh my god, hvor fanden skal vi hen? Jeg tror sgu, vi skal den her vej. Ja, ja. Vi skal break up. Sådan der. Vi skal lige smadre det her, så... Oh yes. Yes. Hvorfor kan jeg ikke kravle igennem her? Hvorfor kan jeg ikke run forward? Ah, okay. Excuse me! Hej så. I tell you about answer. Så er vi herinde. Medication made her drowsy. Fuck, de er jo syge i hovedet her. Det er jo... De er jo bare lost, dem her, mand. Don't jump, mate! Oh, yes. Break it up, mand. Hopper vi lige en etage længere ned her. Hvad er det der? Det er noget medical ting. Yes, lækkert.
Mate, don't jump! I got you, bro! Don't jump! Nej, det kan man ikke engang. Far der helvede. Så kan jeg godt lige, han pakker den væk. Så, nej, okay. Øv. Der kan vi ikke komme ud, nej. Alright. Så skal vi bare ind her, der. Oh shit! God damn it, bro! Hvad skal der ske? Nå. Ja, jeg er totalt stille her, det kan jeg godt sige dig. Hvorfor har han ikke nogen våben herinde? Er der noget, jeg skal trykke på, eller hvad? Ser sådan ud. Der er ikke sikkert ud til at være nogen af de steder knapper, vi lige skal hapse. Locked. Åh, vi skal ind her. Sådan. Kom så op for helvede. Op. Smuk det der. Så har vi den der lækre kniv der. Det er total, du ved. Prøv at se her. Lige lækker, jeg fik min cash, ikke? Det er sådan total, man lige sådan... Wup, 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 wup. Så er der en der, yes. Det er total... awesome kniv der. Oh, fuck off. How the fuck am I supposed to do that? Are you kidding me? Oh, okay. Tænkte lige, det var noget, jeg skulle slås med. Fordi vi skal herind, det tror jeg faktisk talt er. Du må godt skynde dig lidt her, fordi jeg ved ikke lige, hvornår den der latterlige hund der, den kommer tilbage. Alright. Det var tæt på, jeg fik døren ned over mig. Just saying. Så tager vi lige kniven her. Oh, oh. Wow. Alright. Holy shit, man. Slapper du af, man. Jesus fucking Christ, man. Leave me the goddamn alone. Open! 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 Get out! Get out! Oh, yes. Check out commanders before they call for backup. Okay. It's gonna be... pretty simple, baby. Oh, shit, behind another. Sådan der. Så har vi fandme en gunman. Langt om længe, så har vi en gun, vi kan arbejde med her. Wow, ja. Bare læg dig ned. For satan da. Oh shit! Wow. Hvor fuck kom den fra nu? Holy fuck. God damn it, man. God damn it. This is not the way it's supposed to be. Så dø der for helvede der. Hold nu kæft, mand. Au, oh, for fuck's sake, mand. Ej, lad nu være. Nej, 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 nej. Det er ikke godt, det her. Det siger jeg bare. Det siger jeg bare. Det er bare på ingen måde the best way. Hvor utroligt mange står de deroppe, mand.
goddammit, mand. Fucking dø, mand. Shit, den er også bare tom. Så jeg lå, du mig lærer fra en, ja? Come on, come on, come on, come on, move, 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 move. Vi skal bare have, vi skal bare ammo, vi skal bare ammo. Stille og roligt. Okay, skal vi ned her, eller hvad? Jeg tænker lige, vi skifter tilbage til den der, fordi det er måske lidt bedre, at vi har den til at køre med, i stedet for, for alt andet. Fordi jeg tænker, det andet det er måske lidt waste of ammo. Nishiyon. Holy shit. Der skal vi ikke ud. Fuck. Skal vi ned her? Ja, det var sgu ikke så smart at lige stikke hovedet op der, du. Blow yourself up, bitch. Ej, så skal den ikke lade, mand. Hold nu op. Hvad sagde den der? Fuck, blød af. What the bloody hell? Læg sig ned, champ. Så står der også en her et eller andet sted, så jeg lige. Og den der. Oh fuck. Vi er så meget berømmelige her. Hvis de smider en granat hen der, så er det altså bare not good enough. Kom nu. Den forkerte vej. Flyt dig nu, mand. Hvor fuck kommer de fra? Og hvor fanden skal jeg hen? Kom nu her. Lad nu være, lad nu være, lad nu være, lad nu være. Læg sig. Så er der en der. Go, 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 go. Okay, så længe vi har cover her, så er det okay. Kom nu væk. Go, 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 go. Vi skal bare videre. Nej, der skal vi heller ikke over, mand. Far satan, hvor fanden skal vi hen? Where do we need to go? Er det fordi, vi skal have den der? Yes. Så er det forkerte side, vi hopper ind i. Ja, væk. Væk for helvede. Er der ikke noget power på, mand? Are you freaking kidding me? Are you kidding? Nej. Nu skal vi til at finde noget power på piger ting. Whatever. Nej. Bare lige en håndgranat der. Hvem fanden er det, der skyder, mand? Hvor fuck bliver der skudt fra? Det kan jeg slet ikke se lige nu. Okay, vi skal have noget strøm. Vi skal have noget strøm. Den er der. Så det vil sige, hvis den kører derhen, den kører derhen. Vi skal derop. Men how the fuck do we get up there? Kan vi svømme? Vi tager chancen. We gotta take the fucking chance and do it. Håber vi på, at vi kan kravle op her. Please, lad os kunne kravle op her. Bare er vi enige om, at det her er den båd, ikke? Den kravler du op i. Så er der en der, ikke? Det var sgu ikke så svært. Skal vi... Ja, der er en dør her måske. Det er sådan lidt nederen, ikke? Når man ligesom prøver at komme igennem alt vandet der på, på den måde, ikke? Og så man ligesom finder, det er sgu en anden vej, man skal. Så er der en trappe op, ikke?
Go, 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 go. Fuck off, fuck off, fuck. Shit, vi skal lave endnu mere. Oh shit. Back, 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 back. Fall back! Fall the fuck back, man. Holy bloody fucking... Jesus fucking Christ. Goddammit, man. Hvad skal der ske her? De er bare all over the place, man. Jeg skal bare ned til båden, for helvede. Give me the... hvad har vi? Vi får noget der kamppistol. Woo! Very nice indeed! Fuck dig, bitch. Ah, må nok hellere... Må nok hellere holde mig til denne her, tænker jeg. Bare på kuglerne her, stille og roligt. Sådan der. Og så lige den næste her. Bum, bum, bum. Læg sig. Færdig arbejde. Der er flere, der vil lege. Er vi færdige med at lege nu, eller hvad? Ja, eller skal rockeren rykke røv her? Hvad sker der? Så skal vi bare ud og sejle. Get the fuck away, man. Okay, den er simpelthen automatisk, den her. Hvorfor kan jeg ikke tage den her i stedet for? Den er måske meget nemmere. Fuck you! Fuck you! Det er ligesom at være sådan en forlystelsespark, det her. Det er sådan en stille og rolig skyd, hvad der rører på sig her. Kom så her. Hvad er det, I ved, mand? Kom nu. Ja, læg sig ned, mand. Du kan ikke ramme alligevel. Kom så her. Come out, come out, wherever you are. Så dø der, mand. Hvor svært kan det være? Det er ikke så svært det her, mand. Kom nu. Godt sejle lidt hurtigere. Det var cool. Det var lidt lækkert, hvis du bare sejlede bare en anelse hurtigere her. Du er ikke død nu, okay. Vil du nu? Ja. Jeg kender godt typen der, ikke? Læg jer nu ned, mand. Lad mig bare skyde på mig hele tiden, mand. Holy crap, mand. De er der bare all over the place lige pludselig der. Come on. Er der flere herinde, eller hvad? Jeg tror, vi er noget safe i havnen her. Sådan der. Bum i lom. Vi er noget safety. Frem til, hvor vi skulle være her. Det var dejligt. Lækkert. Wonderful. Se, hvad fanden er det, han laver nu. Så får vi lige lukket dørene der, så de kan følge efter os. Hvad er det nice. Super awesome. Og så forsvinder vandet simpelthen også. Og der er lige en rotte igen der. Ja. Dem er der et par stykker af. Men vi er nået til kapitel 2. Det er super lækkert. Det tænker jeg. Det tager vi kraftedelvede dig i næste afsnit. Mit navn er DanishGamer625. Kunne du lide gameplayet her, så er du meget velkommen til at trykke på subscribe-knappen og like-knappen selvfølgelig. Og endelig også smide en kommentar nede under videoen her, fordi vi kører spillet igennem. Til vi ses. Hej.